Som Golovkin, det er absolut en mand, som vi også som professionelt vil komme til at høre mere til i fremtiden. Men Sandner Mamai nu ikke her forsøger at komme imod offensiv. Fik faktisk lige ramt kazakhstaneren. Kazakhstanerne blev ramt fra Amari. Og igen en flot venstre her fra Amari.